Vi synes, det er ekstremt relevant for os i CF Møller at beskæftige os med tegl. Man siger, et fundament, som tegnestuen er blevet skabt på i 1924 med Aarhus Universitet. Jamen, vores ambition den var på den ene side det her med at adressere vores ressourceknaphed og gøre mursten til et endnu bedre materiale at bruge i byggeri. Og så på den anden side, så har vi jo en tradition med den gule mursten. Og det kunne være interessant at arbejde med at udvikle vores egen gule mursten, og med de farvespil og stofligheder, som vi synes er flotte. CF Møller Architects og også Jens Sund Wienerberger, begge to har haft et ønske om at lave et produkt med væsentligt lavere jomfruelige materialer, som vi lykkedes med i mixmursten. Det var meget vigtigt for os at arbejde med genanvendt materiale. Vi søger hele tiden at adressere ressourceknapheden, og der var det jo bare rigtig fedt, at vi kunne være med til at udvikle på en sten, som netop gør det. Mix er jo på mange måder en videreudvikling af vores læsmursten. Læsmurstenen består jo af 15% mindre råmateriale. Når vi laver mixmursten, så har vi i lerblandingen mindst 30% genanvendt materiale i. Så laver man en mixmursten, der er en dematerialiseret læsmursten, så ender man altså med at bruge mere end 40% færre jomfruelige materialer, end hvis man lavede en traditionel massiv mursten. Det, jeg synes, der har været interessant i samarbejdet om at udvikle en ny mursten, har helt klart været det forløb nede på teglværket, hvor vi har kigget på og inspireret hinanden til at skabe de her sten med et nyt ressourceoptimeret tilslag, men også hvordan man har kunne overfladebehandle og skabe mursten med tekstur. Det har været utroligt interessant at se og følge og tage del i de diskussioner. Det særlige udtryk ved de 3 nye sten for os har helt sikkert været at skabe nogle sten, som kan bruges sammen. Vi har valgt møn og råbjerg og fur til de 3 nye mursten, og det er fordi, vi har været inspireret af særlige, unikke danske landskaber. Lige til de her 3 farver synes vi, at de her 3 naturområder afspejler stenenes glød og farve og tekstur rigtig godt. Vi glæder os først og fremmest til at se de her 3 sten blive brugt ude i byggerierne omkring os og se dem patinere over tid. Og derudover så har det jo været et enormt lærerigt og spændende forløb, og det kunne da også være sjovt at lave nogle flere sten. Vi er rigtig godt tilfredse med resultatet af den nye mixsten. Den har de farvetoner og den stoflighed og spil, som var det, vi bare kunne håbe på, da vi gik i gang. Så vi er godt tilfredse, og vi glæder os til at bruge dem på fremtidige projekter.